Hej, jeg hedder Erik, og jeg har boet i Bispeparken i lidt over 20 år. For en del år siden valgte jeg at gå ind i Bispeparkens afdelingsbestyrelse. Det, der har blandt andet medført, at jeg på det seneste har hjulpet Bispeparkens pensionistklub med at få et nyt bankoprogram op at køre. Herudover har jeg hjulpet Bispeparkens havegruppe med at afvikle deres generalforsamlinger i de sidste par år. Yderligere er jeg med til at være en af dem, der afvikler vores forskellige arrangementer i Bispeparken, for eksempel fastelavn og høstfest.